borgerne, krigerne og alt muligt andet. Her ser vi general Lorny. Kong Ludvig den 16. Det her, det er så Robespierre. Det er Napoleon og alle hans heste. 14. juli 1789. Storm på Bastillen. Efter stormen på Bastillen bliver general Lorny tortureret af borgerne. Bang, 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 og bang, og bang. Kongen Ludvig den 16. vil ikke have borgerkrig, så han flygter til Versailles. 27. august 1789. Borgerne vil have en menneskerettighedserklæring. Vi vil have menneskerettighedserklæring. Okay, det får I så. 1792 erklærede Frankrig krig mod Østrig og Preussen. Det er Østrig og Preussen! 1793 blev Ludvig den 16. henrettet for landsforræderi af en guillotine. Lige efter Ludvig den 16. er blevet henrettet, kommer Robespierre til magten. Vi vælger dig, Robespierre. Mange tak. Hurtigt oplever han et nederlag. 50-60.000 dør. Det er struck. 27. juli. Revolutionen kendte sin af sine egne børn. Robespierre myrdes. Giv mig din donut. Den egentlige slutning på den franske revolution. Krigen fortsætter. Dum, dum, dum. Bonaparte viser sig som en god feltherre. Han er en sindssygt god feltherre. 97. Han får Østrig og Frankrig til at slutte fred. Merci, bratwurst. 1999. 9. november. Napoleon tager magten. Du får magten. Merci. Republikken skrider, og der kommer en kejser. Vi fucker jer op. Napoleon, største hersker, 1805 til 1807.